Så er den nye regering kommet i arbejdstøjet, og den har fået en hård start. Oppositionspartierne er gået hårdt til den med nye beskyldninger om løftebrud. Den bliver ligefrem fået øgenavnet Løftebrudsregeringen allerede. Det skyldes, at der er en række af de valgløfter, som Socialdemokratiet og SF først og fremmest har givet i valgkampen, som nu viser sig alligevel ikke rigtig kan gennemføres. Det gælder for eksempel løftet om, at den offentlige transport skulle blive billigere. Det ser ud til, at det kommer til at trække ud med det. Og det andet er, at ventetiden på behandlinger på skadestuer skulle maksimalt være en halv time. Det kan heller ikke rigtig lade sig gøre. Man kan så sige, at regeringspartierne bruger to argumenter for, at de altså alligevel ikke kan gennemføre det, de har lovet. Det ene er det økonomiske argument, at pengene skal være der, før man kan vedtage en ny udgift. Og regeringspartierne siger, at det ser langt værre ud med økonomien i det offentlige, end de troede, da de gik til valg. Det andet argument, det er, at det er en koalitionsregering. Og en koalitionsregering, der er der tre partier, som skal bøje sig mod hinanden. Og i den proces, så er man jo alle nødt til at give noget af det, de har lovet. Og der må man sige, at i hvert fald for nogle af de løfter, der er givet, der kan man godt argumentere for, at det ser ud som om, de burde kunne blive enige, fordi ud over de tre partier, så er der også Enhedslisten, og de fire partier er faktisk enige om en række af de løfter, der er givet. Men her kommer så det økonomiske argument ind. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvordan vælgerne vil reagere på de her løftebrud, eller påståede løftebrud. Der er eksempler i historien på store, hvad skal man sige, principielle løftebrud, som ikke har fået den store betydning. Der var for eksempel Poul Schlüter, der tilbage i 82 vedtog en beskatning af pensionsordninger, noget både Venstre og Konservative ellers havde tordnet imod i valgkampen umiddelbart forinden. Og der er også Poul Nyrup Rasmussen, det er måske det mest kendte af løftebruddet, hvor han i valgkampen i 98 lovede, at der ikke skulle røres ved efterlønnen, og det blev der så alligevel kun et halvt år efter. Det fik virkelig vælgerne til at reagere og kom til at svige til Socialdemokratiet, også måske helt frem til valget i 2001, hvor Nyrup jo tabte magten.